Nej, du... Nej! Hvor er det ærgerligt, Lukas. Er du med igen? Nå, okay, fair nok. Det er sørgeligt. Det er en rigtig god tur til, en god start på en Samsø-tur. Du kører bare, vi kommer. Det jeg synes er mærkeligt er, at jeg skal have den neutral, før jeg kan teste den igen. Jeg kan ikke bare holde koblingen ind, selvom man den går ud. På min hånd er altså min 600. Hvis den gik ud, eller hvis man altså simpelthen... Ja. Men kan du ikke slå det fra? Kan du ikke slå det fra på en eller anden måde? Nej, det er nederen. Okay, det er virkelig god asfalt der. Der kommer godt ind lavet til sådan en lukket dragbane. Der er virkelig meget smadret. Loppemarkedet. Donkey. Fedt. Det lugter af fyr, der lige er blevet tændt her. Øj, Lukas. Øj, det var fint, ja. Ja, men hvem i alverden flytter herud? Det er jo... det er jo langt væk fra alting, det her. Til gengæld så tror jeg også, det er sådan et sted her, hvor folk de sådan... at I er tætte med hinanden, men folk de kender hinanden. Ja. Nej, Martin. Alle kender alle kvinder. Det er sygt sagt. Ja. Livet, ja. Jo, livet. Kender jeg godt det der, når ens hofte, den lige går i krampe. Ja, det tror jeg. Jeg tænker, vi skal ind til den der bum der og købe billetter. Er det så her, man også køber Nummerpladen scannes automatisk. Nej, det har vi så ikke, så vi skal betale. Kør bare. Hvad gav du? Gav du 245, Lukas? Ja. Ja, det skal ikke være. Det er fordi... Prøv lige at trykke på. Prøv at slukke din motorcykel, Martin. Tryk på hjælp.
Nå, fedt nok. Nå, du skal have dine penge refunderet, Lukas, når du kommer hjem. Ja. Der er nogen, der prøver at skubbe os i gang, men tror du, det kan? Det kan den sagtens. Det kan den. Altså enten så skal, hvis du har brug for det, kan jeg godt sætte mig ind, og så gøre det for dig. Ja. Ellers så skal du have den i anden gear. Ja. Sæt koblingen ind. Og når vi... Okay, fair nok. Kan du være der med hjælp? Ja, det håber jeg. Hvor langt går du med den, så jeg kommer at trykke? Det er kun lige op til her. At vi ikke kan komme til at køre rundt der. Godt, der er gode folk. Det er godt nok død. Jamen det er den også. Der er ikke mere. De tror, de batteri det er dødt. Bare kom, drenge. Ja. Kan vi bare på? Så, og det er jo... Det var så lidt. Jeg håber, at det er okay med, at hun går herop til. Ja, hun er... Men så når vi... lidt svært ved. Nej, men hun skal nok komme. Så skal I bare, når vi så kommer derover igen. Når vi kommer derover igen, så kommer vi lige ned og hjælper med at skubbe jer i gang igen, for jeg tror ikke, den bliver startet. Vi ses! Nå, det var da meget sødt af os. Skal de slet ikke spændes fast, eller hvad? Det må det. I don't know. Nej, jeg tror han har plads nok. Du skal gerne være i et eller andet kontor et eller andet sted. Jamen, jeg tror, det er jo på den anden side. Tror du det? Du tror ikke, det er dernede? Samsø... Samsø Perlen står der. Men ellers så skulle vi bare lige... prøv lige at køre ind heroppe, Lukas. Op til... jeg tror, vi kan køre rundt og så holde om på den anden side. Ja, vi kommer... Ja, det er fint nok. Det er fint nok. Når man lige kommer ud, eller hvad? Han sagde bare, at der var en... et eller andet færgekontor herovre. Jamen her var det men lige skulle køre væk herfra, eller? Nej, hvad står der her? Der står restaurant der. Samsø Rederi. Ja, det er et godt spørgsmål, hvad vi lige skal, faktisk. Nå, havde du den der øl der? For det er sådan noget, man bare skal køre fuld jonna nu, så eller hvad? Ja, glat her, er det ikke det? Nu glemte jeg at skrive, hvor vi skulle hen. Jeg holder lige her. Jamen, vi skal have fundet et sted at køre hen, jo. Nå, du mener GPS'en? Ja. Udsigtssted der. Jo. Hvad var det hed, Lukas? Skal du huske det? Hvad for? Altså Isehoved, tror jeg det hed. Isehoved? Et eller andet med Isehoved. Isehoved. Ja. Men der er lidt... Der er kun 13 km. Okay, det var fordi, det ville også være ærgerligt, hvis man kan køre for langt over, eller køre forbi et eller andet, men man kan sige, jeg har jo tid nok. Jeg tror, vi holder lidt dumt lige her, vil jeg sige. Nå.
again. Det er mini-Tyskland. Der er mini-Tyskland. Ja. Det kunne være fedt at komme ned og se det sted, hvor de har optaget strisser på Samsø. Hvis de selvfølgelig har optaget det her. Who knows? Hvad siger du? Og man tænker også mere det der kontor, det de sidder på. Ja. Så er vi på Samsø. Shit, det er hyggeligt det her. Så kom bare her og ødelægger det gode humør. Strisserne kom, før vi ventede dem her på Samsø. Men er der slet ikke nogen gangstier? Nå, det er måske der. Jeg ved ikke noget. Jeg skal lige. Ja. Jeg prøver lige at kigge på Isehoved. Der står der. Men jamen er det ikke her? Jeg ved det ikke, hvad har du skrevet? Jeg har bare skrevet Isehoved. Jamen det er fordi, jeg tror det er området, jeg er ikke hjemme. Det kan også godt være. Ja, det kan godt være, det står der. Det er bare Nordby Bakker. Nej, det er... Men så synes jeg... Hvad siger du? Nu skal du gå ind på Google, så skal du til hovedet, fordi jeg ved ikke, om det er bare området. Jeg ved det. Hvorfor er det sådan noget, der hedder Samsø Labyrint, som skulle være... Jeg tror så ikke, det er mere, men de har bare skrevet verdens største labyrint. Jeg tror, det er sådan noget, det tager. Okay, altså Isehoved, det er helt ud for... Det er rigtigt nok, vi skal længere ud. Der er 1,8 km derude. Så det er en rigtig vej, eller hvad? Ja, det er fordi, jeg tror, det her må være... Isehoved vej måske, I don't know. Vi prøver bare igen. Kan du fortælle, hvor vi er kommet hen af? Vi er på Samsø. Samsø. Martin han er også med. Han går om bagved. Vi er på vej til Isehoved. Smuk natur. Goddag, ko. Jeg må snakke med dig. Jeg havde skaffet det til det. Ja. Står der og skyer mine køer? Nå. Den så ikke glad ud der. Og så alligevel. Hvor er det sagt en uge? Man kunne det godt. Skal vi kigge igen her, eller? Ja, det er det vi gør. Så får du noget sko. Går og puster det heroppe. Jeg skulle tage shorts med. Citat Lukas. Nøj, Skagen er godt nok flot.
Hvor vandet er koldt, Lukas? Nej. Skal vi i? Du skal ikke. Skal jeg i? Ja. No. Det er til vloggen. Ja, ja. Jeg passerer lige vejen, uden der sker noget. Ja. Lige om lidt er der en mor, der kommer og æder dig. Eller en fugl. Eller en fugl, ja. Som Er du måge? Ja, jeg ser en mor. Nej, jeg synes, det er en måge. Og jeg ser fugl bagefter. Og min måge, det er faktisk ikke en fugl. Det er faktisk en... Det er flyvende skadedyr. Ja, lige præcis. Flyvende skadedyr. Flyvende skadedyr. Kom så, lille ven. Godt fløjet. Nej, det var nogen en, det der. Det var nogen en. Der kommer en bil. Hey, der er en fasankok mere. Ned til venstre. Nice nok. Bare behar. Prøv at se, hvordan går ind ud på mig. Wow. Der er mange her. Hold da op, mand. Ja. Kom så. Flyv. Ja, ja. Prøv lige at se, hvor mange der er, mand. Og så går der en høne også. Ej, hvad sker der, mand? Noget godt set, ikke? Hold fast for sjovt. Der går jo vanvittigt mange derude. Prøv lige at se der. Vi holder heroppe i skyggen. Nå, det er kun busser. Ja. Skal vi ikke... vi kan godt holde her. Vi skal op til fyret jo. Jeg sagde, hvor er det henne? Det er lige heroppe på den anden side af bakken. Nå, men så jeg skal lige pisse. Ja. Og så går en kokkemand deroppe og... What, man? Så må komme sammen. Ja. Skagen, det kan noget, Lukas. Velkommen til Vesborg. Var det ikke det, det hed? Vesborg Fyr. Ja. Ja, ja. Salmiak. Ja, du har også en bøl. Det er en trappe, man godt kan skvatte på, den her. Det er sådan noget fint, okay? Hold da op. Nå, hold da op. My goodness. Nå. Jeg skal ikke klare stå forbi. Kan du snige dig forbi? Jeg skal ikke ind. Snæver trap, det er der. Hvad er det der? Hvad er det der ruder nu? Hold da lidt for her. Meget. Hold da op. Det kan vi godt være i det her. Ah, yes. Det er jeg vil faktisk sige, det er bedre end Mars-tårnet. Jamen det er meget mere åben her. Ja. Det er jo fedt lige at... Der går nok stille her også. Altså. Ja. Kan det komme ned, Lukas? Altså 45 cm.
Det hjælper ikke at have motorcykeltøj på, jeg kan sige. Jeg har brækket min ryg en gang, det har jeg ikke lyst til at gøre igen. Prøv at se alle de døde dyr, der ligger der. Det er faktisk næsten ligesom, da vi var i den der ubåd nede i Tyskland, Lukas. Kan du huske det? Martin, han tager bakgearet nedad. Fuldstændig. Det er mega sjovt, det her. Til det nede med sådan nogle lange handsker her, det er, at det tager tid at tage på, synes jeg, når de skal ind under. Så gik der tid, hvad er det? Så fik du også snap af bedstemor, da mig og Michael, vi var nede ved hende, Lukas. Ja, det tror jeg. Jeg fik også en her, dine forældre og Kate og Morten. Ja, så kom det, men det var her for et par dage siden, der var mig og Michael ude. Vi lavede service på hans motorcykel. Og så var vi lige nede ved bedstemor. Ja? Jeg skulle lige have en... Vi skulle bare lige ned og sige goddag, jo, fordi vi kørte igennem Toflund, så sagde jeg til Michael, vi kan næsten ikke køre forbi, uden at lige sige goddag til bedstemor. Og ham, skal jeg lave en kop kaffe? Skal jeg have en stykke brød? Skal jeg have... Hvad med en kiks? Jeg synes, det er med altid har en planer, men hvis du skriver spontant ting, må vi lige komme forbi her i dag senere. Ja, jeg kommer bare. Så tænker man nok. Ja. Prøv at se, sidder lige der. Så er det snart vores tur. Hey. Så går turen mod Jylland igen. Nu er vi ved at være i land over på Jyllands siden igen. Har lige en lille udsigt her, jeg godt kunne tænke mig at dele med jer. Det er sådan det ser ud, når der ingen bølger er, og solen er ved at være nede. Fantastisk lækkert. Det er vi teknisk set også. Det er vi teknisk set ikke. Ja, en lænesplit mellem motorcykler og en væg. Det lyder godt hernede. Han ligner faktisk lige far i et øjeblik, ham der. Ja, du kan godt se det, gør. Med de høje tændinger og det tynde hår. Ja, de der motorcyklister. Nå, så nu holder vi for fodgængere også, eller hvad? Det var en fornøjelse. Du må... Nej, vi snakkes. Det gør vi, Lukas. Hej. Han kan stadig høre os. Ja, det er klart.
Enten det, eller så lader han være med svære, fordi det er akavet, når man først har sagt møgen. Det er meget hyggeligt. Gang om man laver høballer. Nå, folkens. Det har været en fantastisk fed tur, som altid. Det har virkelig været en fornøjelse at køre med jer, Lukas og Martin. Vi har været vidt omkring i dag. Tidligt op. Knap så tidligt op, og så sent hjem. Og nu er jeg egentlig bare klar til at komme hjem, drikke mig en iskold et eller andet, og så i podcast. Men jeg vil i hvert fald sige tak, fordi at I så med. Det er en fornøjelse som altid. Og vi ses i næste video. Peace!